Jeg hedder Pia, og jeg er redaktør på Lokaljournalen på Nordfyn. Nu har vi igennem 4 år skrevet i tusindvis af historier. Her er vores. Ja, det er Rikke fra Lokaljournalen. Hej. Har I fået snakket om det her banko, vi skulle til at gøre? Det lyder bare rigtig godt. Ja. Ja. Okay. Hvor mange afdelinger er det så, I skal være med? Var det 4 eller? Jeg hedder Rikke, og jeg er annoncekonsulent her ved Lokaljournalen. Daglig, der står jeg så for at kontakte kunder og køre ud og sælge annoncer. Og sådan en dag som i dag, som er mandag, der skal jeg også være her omkring ved middagstid og skal op og tjekke, om de annoncer, der så er solgt og der er bestilt, om de også er kommet med, og om der står det rigtige. Når vi skal i gang med en ny uge, så starter René med at lave et økonomisk overblik, hvor han simpelthen laver en liste over alle de annoncer, der nu er solgt. Og den får jeg så ind, og så laver jeg så sådan en dummy, kan vi kalde det, altså et overblik over, hvordan annoncerne nu kan placeres på siden. Fordi der er mange hensyn at tage, og der er nogen, der har bestilt til side 5, og nogen har bestilt til side 7, og nogen vil ikke stå på en højre side, og andre vil stå på en venstre side, og alt muligt. Alle de hvide felter, det er det, som jeg så skal fylde ud med artikler. For det er det, der ikke er solgt, og det er også afgørende for mig at se, hvor meget skal der så egentlig til af redaktionelt stof, og det er jo meget forskelligt. Og om det nu går op med alle de artikler, jeg nu har fået skrevet til mig. Og af en eller anden besynderlig årsag, så får vi det altid til at gå op, selvom det virker håbløst. Nu er den side her ved at være nogenlunde i orden. Billederne sidder lige, og så bliver der ikke plads til det billede, der er ikke nok af det. Så gemmer vi, og så printer jeg det ud. Det er typisk slåfejl, der bliver lavet, synes jeg. Så når jeg er færdig, så skriver jeg så op, hvor mange fejl der er, så lægger jeg dem op til René, så kan han rette dem. Nu har René lagt alle ordersedlerne op her i bunker. Og så tager jeg så lige en enkelt af ordersedlerne og kigger, om det nu er kommet med, som den skal. Eventuelt nogle ting, som kunden har ønsket, som vi lige skal se, om det er kommet med. Det er vigtigt for en handelsby som Aalborg, når man har en handelsforening, som laver nogle aktiviteter, fordi det er det, folk vil have i dag. Altså, de kommer sgu ikke bare sig selv, kunderne. Og som lokalavis i en by som Aalborg, der er vi nødt til at være med. Synes jo også, det er sjovt. Altså, elsker at være med til at arrangere by night og sådan noget. Men vi er nødt til at være med, fordi vi skal være en naturlig del af den her by. En uundværlig del skulle vi helst være, og det mener jeg, vi gør vores bedste for at være. Så der går en masse tid med det, men for det første er det hyggeligt, og for det andet er det nødvendigt. Så må vi så skrive artiklerne om natten i stedet for samtidig, men det skal til. Så jeg er med i Aalborg Handelsforening, og jeg er med i Aalborg Bandamslag, og vi er med i Bogense Handelsforening, vi er med i Søndersø Handelsforening, vi er med i Nordfyns Erhvervsforening, og vi er med i Nordfyns Turistforening, og hvad der nu ellers sådan er nødvendigt. Og det er simpelthen, fordi vi mener, det er nødvendigt. At vi skal være der. Vi skal være med der, hvor tingene sker. Jeg sidder og har sendt alle siderne afsted til trykkeriet.
og er ved at godkende dem. Tager dem en af gangen, går ind og kigger på dem inde på en hjemmeside, som trykkeriet er sat op. Og tjekker, at det hele står, som det skal. Og der ikke er nogen synlige fejl. Så tjekker jeg lige, at datoen passer, men der er nogle gange, den går vi også ind og retter manuelt op i, hvad hedder det, paginering. Og den kan godt smutte på en side. Og så trykker jeg ellers bare godkend, og så får jeg tryk. En gang om ugen, der har Rikke og Pia den salgsmøde, typisk dagen efter vi har afleveret avisen til trykkeriet. Fordi der er der sådan mest stille og roligt, og det de sætter og planlægger det op, det er kommende kampagner, så vi skal ud og sælge. Så Rikke har noget at gå ud med. Vi skal have solgt nogle annoncer, så avisen kan løbe rundt, og der skal sælges mange. Så derfor er det vigtigt, at de får lavet nogle kampagner hele tiden, så Rikke hele tiden har noget og rive i. Og så er det jo første uge 9, der er lokalfinans fødselsdag. Og den går jeg jo sådan set jo først ud med i ja. Nu kører vi lige en banko-spil, hvor vi laver sådan en slags banko-spil i avisen. Og sætter nogle fine præmier på højkant. Det er jo noget af det, der gør, at kunderne også synes, det er sjovt at annoncere, og at de kan se en idé i det. Og det er sådan noget, de sætter planlægger ved. Typisk hver tirsdag. Jeg er rundt i Otterup med noget salgsmateriale på noget bankospil, vi skal lave i uge 6 og i uge 7. Ja, goddag Rikke. Goddag Mariette. Vi skal til at spille noget bingo banko. Vi har jo lavet helt nyt tiltag, hvor vi laver, at dem som annoncerer, de får lagt sådan en stak her med de her bankoplader her, så er det så tiltænkt, at nu når du får kunder ind, så får de så sådan en bankoplade med nogle flotte gevinster, de kan vinde, hvis de får fuld plade. Der er et gavekort til LaLandia på 5.000 kroner. Der er en biograftur, hvor man kan komme ud og bowle og spise. Det er sådan noget, der er tiltænkt, at man kan bruge i vinterferien. Der er ikke noget af det, der er øremærket til. Annoncedelen i det er sådan, du kan se om på den anden side, sådan en 2 spalte gange 110. Og den kører vi så i uge 6 og i uge 7. Og så den koster så 1590 kroner i alt plus moms, altså for dem begge to. Og så sætter vi de her numre her på, så folk de skal så sætte med deres bankoplader derhjemme. Og så sidder man og pusser af, om man har fået fuld plade. Så det er noget rigtig spændende. Ja, det er noget helt vigtigt at få det på. På plejegården, så er plejehjemsboliger af nyere dato. Vi skal så ind i hus C, fordi vi skal ud til et fjernsyn. Nej, jeg vidste ikke lige, hvor det var. Hvis du passer på en gang på det. Jamen, det er nøjere, bare. Det er jo ikke til ved. Det er jo ikke, hvor vi sådan går og smiger med. Nej, det er jo fordi, at jeg kunne det passer. Vi er jo ikke så værd. Jeg vil bare gerne være i Hus C eller Hus E. Altså, det er de to steder, hvor de samles. Og så er de sådan ligesom fra de forskellige små boliger. Så kommer de også her. Ja, ja. Ja. Hvad vil det sige?
over ind til siden. Thank you.